Det er Geisblitz. Der står jeg sgu helt alene. Fantastisk udsigt. Det er så det, vi kan vælge imellem. Eller jeg kan vælge imellem. Jeg vælger så at tage. Ja, hvad fanden er det for en, jeg skal med? Det er lidt udsigt. Det er helt fantastisk, det her. Ser det godt ud? Det er kraftigt, men der kan nogen. Men det fås da ikke bedre i dagens Danmark. Hvad er det, Iskild, ja? Det er bare så kanon. Der er sgu lige en enkelt slæber. Den springer lige over i dag. Så har vi udsigten herudover. Så det fås ikke meget bedre. Det gør det sgu ikke. Så kanon, mand. Ej, det er topklasse det hele. Bisbald, måtte komme.